bare ikke placere den nogen steder. Hvad? Men det kan jeg ikke på se. Det er fordi jeg står i vejen. Oh my god, chat. Det er fordi jeg stod i vejen, at den ikke vil placere den. The children of hell, but also the opportunity. Fuck, jeg fik et chok, mand. Kom her. Kom så, Lise. 3-0. 3-0. Men hvad fuck sker der seriøst? Helt bananas, det er sjovt, fordi vi venter delay. Men for søren, Lise. Der sker. Lise, 3-0. No way! Altså, tydeligvis er der nogen, der har hacket min wifi. Jeg har aldrig spillet det her før. Jeg har ikke sparket røv. Der er en dårlig taber, og så har hun bare gået ind og deler os ud min wifi. Så jeg ikke får et eneste slag ind. Oh my god, tydeligvis. Jeg er bagplay. Okay, Lise, hvad foregår der lige? Jeg spiller bare. Jeg synes, den ene den er bare så lav ned, den anden er sådan høj. Det ved jeg da godt. Vil du ødelægge hendes screenskin nu? Nej, det er præcis. Så du har det der begynderslog, du er bare ubeatelig de næste, 3 uger eller sådan noget. Har du også fået tæske Lise i Tekken, så har jeg et skide godt tilbud til dig. Nej. Get good, group. Oh yeah. What the fuck? No! No! Du kan se noget. Kommer det an på? Har du fundet en gave? Kalina har fundet en gave. Klar, er I klar? Klar, det her. Hvor er det? Det her. Nej, okay. Okay. Det er toxic, det her. Det er fucking toxic. Kan jeg lige forstå? Så. Øj, der er en anden min, jeg skal da lege. Fucking hell. Jeg siger det bare. Så er lige. Ej, stop! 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 Lad mig være! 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 Skal jeg vinde? Der var ikke nogen, der vundet. Kommer Spækhug. Skal han vinde? Nej, det skal han heller ikke. 3 tilbage. Skal Cass vinde den her? Nej, det skal han heller ikke. Skal Lulu vinde den? Nej, det skal hun heller ikke. Skal Cassie vinde den? Nej, det skal hun heller ikke. Få sit heat af der, Spækhugger. Og det samme med Havok får også lov til at få det heat af. Nu bliver der spillet meget defensivt. Men rammer han så ham? Rammer han ikke. Og bliver punished på det. Tillykke, Havok! Du er vinderen af turneringen. Tillykke! Chat, sig tillykke i chatten. Tillykke, Havok, for at vinde førstepladsen. Tillykke! Jamen, jeg har en lille bil her, Lise, hvis det er. Ja. Du kom der. Nu går den der. Kør du hesten ned, Sings? Nej, jeg var tæt på. Du kørte den ned!
Nej. Jeg har stream, som du kørte det ned. Nej. Du kan ikke diskutere den der. Det er altså... Det der. Du kørte den ned. Den er der. Ja, men du kørte den stadigvæk ned. Dennis fødselsdag! Hurra, hurra, hurra! Han er bare fuldstændig glad. Han er sådan, hvad fuck sker der? Hvorfor kommer der sådan en rød mand hen, hvor man nu? Nej! Ej, okay! Gå væk med dig! Hvad fuck er du? Hvem er du? Game overs is so brutal. Yeah, it is. I'm just having fun. Oh my god, I hate the Guardians so freaking much, man. Okay, farvel. Elden Ring DLC, let's go. I dag, der skal vi spille Shadow of the Earth Tree. Let's go. Det er toppen. Okay, er vi klar, chat? Er vi ready? Er vi ready? Let's go. Jeg fik den! Jeg fik den! Let's go! Der vand i der. Ej, så rammer jeg ikke vandet lige præcis, ikke? Oh my god. Hvad? Chat. Hvad skete der med karakteren? Og så er der bare løb for satan. Løb for satan. Løb for satan. Og så var det bare løb. Og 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 løb. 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 Nej! Jeg siger ikke noget, chat. Jeg havde tjekket skufferne, okay? Jeg havde tjekket skufferne. Jeg havde tjekket skufferne. Vil du op og sige hej? Er det fordi, du kan høre Michael eller hvad? Hej. Der er en kat, der kommer op og sige hej.
Der er en kat, der gerne kommer og siger hej, chat. Det er ligesom, at den har dræbt nogen, eller et eller andet. Ja, men det bliver bare ved. Okay, jeg prøver. I'm trying. Okay, du er den vej. Jeg går den vej. Ej, det var... Den gode. Gælder det om at sådan holde sig samlet, eller skal man sådan... Det er sådan, der lige passer bedst, tror jeg. Okay, jeg kan ikke se et skid her. Jeg er allerede død. Slet ikke, jeg vidste godt, den var der. Okay, chat, let's go. Jeg føler lige, så hun dræbte mig der. Det lidt bare lidt, når det er så mørkt. Okay, det er dumt. Hvor blev den af? Det er min humor for dårlig til det her. Hvad er det der? Hvad er det for en? Døde de lige begge? Fuck, jeg blev chok. Fuck. Hvad fuck? Jeg hilse fra Sandlag, den trold, der godt kan lide Birdo. Jesus, eller så unmuter jeg mig selv, sådan, så kommer jeg bare til et skrig. Det er mig. Hvorfor giver du mig skylden med det samme? Lort. Lise! Jeg kan sagtens trække tiden ud, hvis det er. Altså, hvis tiden går, så... Ja, så fuck! Let's go! Oh my god, det er ikke et comeback, mand. Den var god, den var god. Så er det din tur, Spækko. Kom så. Nej! Goddammit. Godt, Spækko. Godt. Bare. Jeg håber, du ved, at jeg driller. Jeg driller bare. Tak, Darren. Tusind tak. Og tak, Maria. Step. Hvad? Hvorfor kommer der en mere? Ja, det var så giv mig det i hovedet. Ja. Jeg er nødt til at have billedet. Chihuahua. Chat, prøv lige at se, hvordan den ligger. Gør det? Vi kan ikke se det. Ja! Enig. He's cool. Men... Ej! Det så jeg ikke, det der chat. I didn't see anything. Hvad laver du? Jamen, det er mig, der løb ned i et hul. Ja. Vi valgte Reg, ikke også? Begge to. Nej, samurai. Eller valgte Reg. Se. Nej, vel? Jo. Oh my det god, gik lige op for mig. Det gik lige op for mig. For helvede, Lise.
Bye.